Du sammen med 90% af dem, der prøver at smide fedt og bygge muskelmasse, går til det på den helt forkerte måde. Og det er ikke fordi, du er doven. Det er heller ikke fordi, du mangler disciplin. Det er fordi, du har fået serveret den samme gamle opskrift igen og igen. Find det perfekte kostplan. Find det perfekte træningsprogram. Kør hårdt på i 8-10 uger, så er du sagtens i mål. Men det er altså ikke sådan, det fungerer i virkeligheden. Jeg er online personlig træner, og de sidste 5 år har jeg hjulpet folk med at smide fedt og bygge muskelmasse, uden de skal leve på en eller anden stram kostplan resten af livet. Og jeg er ikke den eneste, der ser det her. Når jeg kigger på mine klienter, har de typisk 2 ting til fælles. De har prøvet alt muligt andet før, men intet virkede for dem, og de får først rigtige resultater, når de stopper med at jagte den perfekte plan, og i stedet bygger nogle vaner og systemer, som de kan holde på den lange bane, og som passer ind i deres hverdag. I dag vil jeg vise dig de 7 største fejl, jeg ser igen og igen, når folk gerne vil smide fedt og bygge muskelmasse, og præcis hvordan du undgår dem, så du kan få resultater, der rent faktisk holder, i stedet for at starte forfra igen og igen. Jeg skal lige sige en ting. De resultater, jeg selv og mine klienter har fået, er ikke kommet ved at finde den magiske plan. De er kommet, fordi vi lærte at gøre det simple, der passer til en enkeltes hverdag, og bygge noget, vi faktisk kunne leve med at gøre på lang sigt. Jeg har selv været personen, der gjorde alt det rigtige i 2 til 3 uger, og så faldt det fra hinanden, så snart der kom en fødselsdag, en travl uge, vennerne kom forbi og skulle også have noget mad, eller bare en nat med for lidt søvn, så var det hele ødelagt. Og det var der, jeg fandt ud af noget vigtigt. Hvis din plan kun virker, når du er motiveret, så har du ikke en plan. Og den største fejl, jeg ser, er den mest grundlæggende. Fejl nummer 1 er, at du tror, at problemet er disciplin. Og så siger du til dig selv, jeg skal bare tage mig mere sammen. Jeg skal bare være mere konsekvent, og så skal jeg nok gøre det ordentligt den her gang. Og hver gang du ikke lykkes, så tænker du, er der noget galt med mig? Men lad mig sige det klart. Folk, der har gode resultater, har ikke mere viljestyrke end dig. De har bare bygget et system, der passer ind i deres liv. De har bygget nogle måltider, der er nemme tilgængelige. De har fået tilpasset træningerne til deres hverdag, så de faktisk får dem gjort. Og de har bygget en plan, der faktisk fungerer, selvom de er trætte og ikke orker. Hvorimod mange bygger en plan, der kræver høj motivation, perfekt timing og 0 afvigelser. Men det holder aldrig i længden. Løsningen er ikke mere disciplin. Løsningen er en bedre plan, der passer ind i din hverdag. Fejl nummer 2 er, at du ser det her som et projekt. Jeg skal lige smide 5 kilo. Jeg skal være en hakket marker til sommer, eller jeg skal bare lige i gang igen. Så kan jeg sagtens gøre det. Problemet er bare, at når dit fokus er kortsigtet, så vælger du også kortsigtede løsninger. For lav kalorieindtag, for meget cardio, for stram en plan og 0 fleksibilitet. Og ja, det kan jo godt virke i starten, men så sker det klassiske. Du mister energien, du får en masse cravings, du mister overskuddet, og så går du tilbage i de gamle vaner, som du havde før. At tænke langsigtet giver ofte bedre resultater, også på kort sigt, fordi du kan holde fast. Fejl nummer 3 er, at du prøver at optimere din kost fuldstændigt. Du skal gå 8.000 skridt hver dag, du skal spise grøntsager til hvert måltid, du skal leve af protein og kylling og ris. Du skal træne 6 gange om ugen, alt sammen på samme tid. Det gør folk trætte, og så stopper de. Så i stedet for at ændre alt på én gang, så arbejder jeg med små vaner ad gangen, så det føles overskueligt, realistisk og muligt at gentage uge for uge. Fokus på bestemte ting slår kaos til hver en tid. Fejl nummer 4 er, at du tror, at en kostplan er svaret. Men kostplaner lærer dig typisk kun én ting, og det er, at du kan følge regler, når du har dem. Det kostplaner ikke lærer dig er, hvordan du spiser på en restaurant, hvordan du håndterer travle dage, hvordan du justerer planen, så du ikke føler, at alt er ødelagt. Og så ender du med at blive afhængig af planen. Og det er præcis derfor, at alt for mange starter forfra efter 1 til 3 måneder. Fejl nummer 5 er ingen kulhydrater, ingen sukker, ingen alkohol, ingen hygge overhovedet. Restriktioner føles ofte produktive, men det bygger altså ikke din livsstil. Et bedre spørgsmål er, hvad kan du gøre mere af? Mere protein, flere grøntsager, mere søvn, mere bevægelse, flere daglige skridt og måske mere planlægning. Generelt set bare små, simple ting, som du faktisk kan gentage. Fejl nummer 6 er, at du sammenligner dig med mennesker, der lever et helt andet liv, end du selv gør. De har et helt andet stressniveau, de har nogle helt andre prioriteter i deres hverdag, og måske har de også nogle andre gener, end du selv har. Og så har de ofte en kameravinkel, der snyder lidt. Der er fandme mange, der viser nogle urealistiske resultater, som aldrig kommer til at holde på sigt. Og så er det netop, at folk begynder at presse dem selv ud til ekstreme løsninger. Og fejl nummer 7, som måske er en af de vigtigste, og det er, at du tror, der kommer en dag, hvor du er færdig. Men det rigtige spørgsmål er altså ikke, hvordan taber jeg mig hurtigst? Det er, hvilke systemer kan jeg rent faktisk leve med i min hverdag? Når folk mister tiltroen til dem selv, så hopper de fra quick fix til quick fix, uden overhovedet at se resultater. Systemer giver ro, vaner giver stabilitet, og når de 2 arbejder sammen, så kommer resultaterne. Hvis du ser alle de her fejl samlet, så handler det om én ting. Folk jagter genveje, i stedet for at bygge vaner og systemer, som de rent faktisk kan holde i et normalt liv. Den måde, jeg ser fedttab og muskelopbygning på i dag, er faktisk ret simpel. Det er ikke en plan, du skal følge. Det er færdigheder, du bygger til din hverdag. Og hvis der er én ting, jeg håber, at du tager med herfra, så er det, at du ikke har brug for flere quick fixes. Du har brug for noget, som du rent faktisk kan holde på lang sigt. Det handler nemlig ikke om den perfekte plan. Det handler om systemer og vaner. I den her video gennemgår jeg det ultimative kostsystem. Det er ikke en kostplan, men de viser de ting, du skal mestre for at smide fedt og bygge muskelmasse, uden at skulle starte forfra igen og igen. Tak fordi du så med.